I thank you. I love you. I'm sorry. Please forgive me. I thank you. Hej, velkommen til Salon Nora. Jeg hedder Shanti, og jeg har her salon i Ishøj, hvor jeg arbejder som frisør og så som terapeut. Her vil jeg gerne opleve sig af self-healing, stemme og gaffe, der kan hjælpe rigtig mange ting. I love you. I'm sorry. Please forgive me. I thank you. Så er det tilbud lige nu, så må du heller kontakte mig, fordi det er spændende med den her self-healing, hvor jeg har lært den, og så har jeg brugt mange af mine kunder, og det har positivt resultat. Og så derfor jeg anbefaler, at du skal også bruge, fordi det er tilbud lige nu for 300 kroner for en time. Du kan også bruge bare for halv time for 150. Så hvis du er oplevet af den her terapi, så ligger du på maven først, hvor jeg skal have tjekket din chakra, og nu der er aktiv eller ikke aktiv. Og så bagefter burde jeg have den her tuning for, og så bagefter du skal ligge på kroppen, og så på maven. Så derfor at det tager halv time, for at få ligesom føler rigtig godt tilpasset bagefter. Men der er også nogle andre, der har op. Efter 5 minutter, de kunne mærke resultaterne, at de smerter noget. Så sådan gaffel det her tuning for, at det kan faktisk hjælpe, hvis man har ubalance eller orden eller et eller andet. Jeg kan faktisk ikke udmærke den længere, hvor jeg går hen, jeg altid har det med, fordi så kan jeg gøre det på mig selv. Så hvis du vil gerne opleve den her, kontakt mig, så jeg er her klar til dig, og vi ses i Salon Nora. I'm sorry. Please forgive me. I thank you. I love you. I'm sorry. Please forgive me. I thank you. I love you. I'm sorry. Please forgive me. I thank you. I love you. I'm sorry. Please forgive me. I thank you. I love you. I'm sorry. Please forgive me. I thank you. I love you. I'm sorry. Please forgive me. I thank you. I love you. I'm sorry. Please forgive me. I thank you. I love you. I'm sorry. Please forgive me. I thank you. I love you. I'm sorry. Please forgive me. The story om det her tuning for, som du selv oplevede, som jeg synes, det var simpelthen fantastisk, at det kan hjælpe dine. Det hjalp mig. Ja. Jeg var ved at springe ud af vinduet, nu bor jeg højt op, så jeg var nok faldet død om. Men det var ligesom også det, jeg tænkte. Efter en 3-4 måneder, så er det forfærdeligt. Ja. Men nu er det væk. Ja. Og det tog kun en uges tid. En uge til, og 3-4 gange, man skal have brug den, ikke også? Nemlig, ja. Ja, hvad skala er du dengang fra 0 til 10, den smerter eller den larmer? Altså, hvor fylder den larmer? Altså ligesom fjernsynet larmer? Jamen det er ingenting ved siden af. Ja, så det er... Ingenting. Og folk der, og læger taler om skala fra 0 til 10, og det her, det var 20. Altså, ja så var... Jeg er rigtig glad for det her tuning-frekvensen, fordi det jeg har virker. Selv hjælper med mine kunder, når de har problemer, så at du, de kunne faktisk mærke med det samme. Så du har stor anbefaler, John. Ja, altså vi er i hvert fald mig. Yes. Tusind tak. Så, Michael, nu har der halv time. Hvordan du har følt nu? Jeg prøver at mærke nakken. Jeg har i hvert fald drejet nakken bedre, kan jeg mærke. Ja, hvordan du rukker den her kig der. Hvor meget du kan nu dreje. Det har løsnet noget. Ja, det har det. Hold da. Så er vi halv time at bruge tuning folk, healingen. Så Michael fra Skala, hvor meget du er før? 7? Jeg var 7-8 før, ikke? Ja, nu er vores Skala, er du nu, hvor du drejer ret meget. Ja, jeg drejer rigtig meget, ja. Ja, også så. Det er ikke mine 4-5 stykker, tror jeg, for jeg kan stadig godt mærke noget hernede. Ja, men i hvert fald fra 7-8 på Skala, 4-5 stykker. 4-5 stykker smerter. Ja. Og så, hvordan nærker nu? Jamen, den er mere sådan bevægelig, synes jeg. Ja. Ja. Så halv time, vi arbejder med tuning folk, så har du kunne mærke forskel. Ja, det har jeg helt sikkert kunne. Så du kunne bevise, at det her værker på dig. Ja. Prøv at gøre sådan den gang. Det er lysende, det er. Yes.
Det var dejligt. Ja, det er lyst til det. Du føler også ligesom lidt din hjern, ligesom før det meget, ja. Så din hjern ligesom meget afslapper. Kan du mærke det? Jeg slapper mere af, ja. Ja. Jo. Har du nogle problemer ligesom Michael, som har måske smerte i ryggen eller i skulderen, som irriterer dig? Eller måske du har nogle følelsesmæssige blokering, negative og deprimerede tanker, frugt, forsvarmekanismer, uansigtsmæssige vanemønstre, som er, kan faktisk det her med tuningfolk, som er gør det naturlige balance igen. Hvor skaller at du har ondt i ryggen? Jeg har meget ondt i lænden i øjeblikket og så nede i benet. Ja, og så nu skal vi have oplevelse af det her tuning fork, sounds healing, hvor du skal have fortælle mig, hvor skaller smerter nu fra 0 til 10. Den føles omkring mellem 7 og 8, ikke? Lige nu. Nede i høje læng. Ja, prøv at dreje lidt til venstre. Nej, kun dine kropper. Ja. Og for ligesom se, hvor kan du forskel bagefter. Drej den her, sådan der. Ja, og så drej til højre. Ja. Og så skal vi bruge bagefter. Okay. Disse stemmegafler er specielt designet til at rense og hele vores aura og chakra for negativitet og bringe dem tilbage i balance. Man kan stemme sine chakra, præcis som man kan stemme en guitar. I dag, den tredje gang, Biver har brugt det der Sounds Healing Fox. Hvor er han oplevet amazing. Hans begge hænder er forskellige fornemmelser. Og så er det den store, det sveder så meget. Den er flad og ondt. Ja, og så den anden, det er ikke slet ikke sveder normalt. Og normalt, det er ikke sveder den anden. Nej. Nu har han, hvor lang tid har du gjort det? 9 minutter? Ja. Så vi har prøvet med sound healing på arm. Cirka 9 minutter, og så resultater. Ja, i kroppen, ikke? Og så man kan mærke, at det er sveder. Det er ligesom at hæve og vand ud på din arm. Ja, måske den hæver det for meget væske. Når du... Det er affald. Og så når vi har gjort det sådan, og så sveder det så meget. Det trækker åbenbart ud. Ja. Så at du er positiv nu? Det er endnu mere positiv. Ja, men du sover bedre. Jeg har været totalt ude. Så du kan anbefale den her. Så derfor vi skal. Ja, så vi skal bruge den igen, fordi nu i dag, den her frequency, jeg skal bruge den her på kroppen. I går, vi har kun brug på armen, fordi den er så stor forskel. Du gør sådan der, Peter. Se, der har så stor forskel. Så i dag, den her, jeg har 7 stykker, hvor jeg skal have arbejdet med kroppen, og så bagefter ved armen. Fordi så vil vi gerne se, hvordan resultaterne, fordi Peter har det her store arm i 6 år, så er det her. Ja. I'm sorry. Please forgive me. I thank you. I love you. I'm sorry. Please forgive me. I thank you. I love you. I'm sorry. Please forgive me. I thank you. I love you. I'm sorry. Please forgive me. I thank you. I love you. I'm sorry. Please forgive me. I thank you. I love you. I'm sorry. Please forgive me. I thank you. I love you. I'm sorry. Please forgive me. I thank you. I love you. I'm sorry. Please forgive me. I thank you. I love you. I'm sorry. Please forgive me. I thank you. I love you. I thank you. Så nu er vi på strand, ja, og du, Jana. Jana, vi har faktisk øre med det her fork healing. Og så kommer Jana forbi, og så siger hun, hun kan faktisk mærke allerede, bare fordi jeg har brugt den på mig selv. Og så, hvor lang tid har vi gjort det på dig, Jana? Ikke mere end 5 minutter. En gang 5 minutter, og så Jana fra skaller, 8, smerter i højre skulderen.
nu er der 0. Er det ikke fantastisk? Det er ligesom fokus, Jana. Det er dejligt, det virker. Ja, men Jana, jeg er på strand i Ishøj her, og så laver det her, og så kommer hun forbi, og hun siger, nej, det der, hun siger, at hun har... Hos min kinesiolog? Ja, kinesiolog går og bruger den her, og så siger jeg, ved godt, fordi jeg i morges, jeg har også hjælpet en, der har hæver i armen, så siger jeg, nu skal jeg simpelthen bruge det også på mig selv. Så jeg er på strand i Ishøj, så Jana spontan kommer, så vi gør det med hele, og så hun er allerede fri smerter. Ja, det er bare cool. Ja. Så kan vi godt for. I'm sorry. Please forgive me. I thank you. I love you. I'm sorry. Please forgive me. I thank you. I love you. I'm sorry. Please forgive me. I thank you. I love you. I'm sorry. Please forgive me. I thank you. I love you. I'm sorry. Please forgive me.